Ja, det er rigtigt. Jeg har en kone, ja, jeg har to børn, og ja, jeg har en lille hund. Det er korrekt. Da jeg var knægt i 80'erne, der var køre selvferie, der var det fede, det var det nye, det var noget med en lille bil og en campingvogn, måske et telt og så bare syde på, ikke? Og så var der sådan en 20, 25, 30 år måske her, hvor det ikke har været særlig populært. Og så er det kraftedeme blevet populært igen, ikke? Og så er man endt der, ikke? Og fordi nu skal vi fandme bare ud og køre og køre og køre. Og vi skal fandme bare køre og køre og køre og køre, ikke? Og vi skal ud have nogle fælles indtryk på nethinden, ikke? Fordi det er det, der forventes af en kernefamilie i dag. Vi skal have fælles indtryk på nethinden. Og vi skal bare køre og køre og køre og køre. Og så bliver jeg kraftedeme sådan, så kører vi kraftedeme til Kreta. Jeg er da pisse ligeglad. Så kører vi fandme, ikke? Og vi pakker altid bilen med god energi om morgenen, ikke? Og vi gør det fælles, ikke? Og vi får lined topboksen op, så den bare sidder helt perfekt, ikke? Og det er skide godt, ikke? Og der er solen skinner, ikke? Og der er måske to regnbuer på himlen, ikke? Og mine børn render rundt og leger med et æren herovre, ikke? Og min kone kommer ud med nybagte hjemmelavede boller, ikke, som hun lige har nået at røre sammen, inden hun skulle ud og løbe kvindeløb i Marcellisborgskov. Og jeg håndfodrer et rådyr, ikke, der bare... Og der kommer to små mus og spørger, om de skal sy noget tøj. Det hele det er kraftedeme døb i det sådan kønsløst Disney-univers, ikke? Og vi sætter os ind i bilen, og vi begynder at køre, ikke? Og jeg bor syd for Aarhus, ikke? Og så er man allerede halvvejs. Og vi kører, og vi kører, og vi kører, ikke? Og vi når til Vejle. Hey, for så begynder de om på bagsædet. Jeg sveder, jeg fryser, hun driller. Nej, ved I hvad? Nu skal I kraftedeme sidde og holde kæft deromme. I skal kraftedeme sidde og svede, og I skal sidde og tegne, og I skal sidde og blive køresyge. I skal kraftedeme trækkes igennem det samme. Jeg er blevet trukket igennem i en Fiat 127. Det kan jeg godt love jer. Vi har kraftedeme ikke engang ramt Kasselbakker endnu. Nu holder I fandme lige med kæft deromme. Jamen, hvorfor har vi ikke skærme i nakkestøtten? Det har de over ved Simon. Hvis man har problemer med børn, der larmer på bagsædet, så er der én ting, der virker. Så samler man lige en blaffer op. Så sætter man ham mellem børnesæderne. Så bliver der fandeneme ro, det kan jeg godt love jer. Far, hvem er manden, far? Far, manden kigger på mig, far. Far, manden kigger på mig, far. Far, hvornår skal manden af, far? Hvornår skal manden af? Så er der altid nogen, der er sådan lidt kæk og siger, jeg vil gerne af i åben rå. Nej, du er med til fucking Napoli, det kan jeg love dig. Og så hænger du med os i en uge, og så kommer du med hjem igen. Så kan du bo over i skur, til vi er skidt. Ja, det kan du bare. Jamen, jeg bliver kraftedeme presset i sådan en situation, ikke? Fandme ikke have det. Jeg bliver presset, og en anden ting, jeg også bliver presset over, det er, at min søn, han spiller fodbold, ikke? Jeg bliver sgu ikke så meget presset over, at han spiller fodbold. Det er mere, når jeg står på sidelinjen sammen med de andre fædre. Det bliver jeg fandme presset over, ikke? Og det har jeg skrevet et lille digt om, jeg godt lige vil. Jo, for det gør jeg også. Det er sådan en måde at få luft på. Det hedder fodboldjargon.
Åh, fodboldjargon. De skal have småkage, lortedommer, sorte svin. Du får en 10'er, hvis du scorer. Du får en glad far, hvis du scorer. Hvis du scorer, får du McDonald's på vej hjem. Hjem. Jeg siger altid hjem til min sure kone. Jeg siger altid, hun er træls og sur, men kun til fodbold. Aldrig derhjemme. Smager dem, tilbyd dig selv. Søg den bold. Skift nu sig. Lortedommer, hvor der frispark hjørne. Du der lam i hovedet. Straffe, hold da kæft. De skal have småkage. Åh, fodboldjargon. Gå nu til ham, gå i støvleren på ham, lad den bold arbejde. Søg den bold, vi skal bare smage dem. Ja, det er klasse. Ja, spil den bold, kig nu op, tilbage hjem og hjælp. Min kone er sikkert sur, når jeg kommer hjem. Tak skal I have.